Morten, I går ind i NordicBet Ligaens slutspil som nummer et og som klar oprykningsfavorit. Hvad er dine forventninger til det, til de 10 kampe, der venter her? Jamen, forventningen er, at vi fortsætter den gode start, vi har haft. Vi har jo et nyt hold i og med, at vi har fået nogle nye spillere ind her i januar, transfervinduet, og det hold har ikke tabt endnu. Så det er rigtig, rigtig positivt, og vi har spillet 4 rigtig gode kampe. Så jeg forventer egentlig, at vi fortsætter de gode takter, og så får spillet noget flot fodbold og får vundet de sejre, der er nok til, at vi kan rykke op her om et par måneder. Når du ser tilbage på den sæson, der er spillet indtil videre, hvad er det så, der gør, at I Helsingør ligger så godt til, som I gør nu? Jamen, vi har rigtig mange dygtige spillere, og vi har været dygtige til at hente de spillere, som har kunne passe ind i vores profil og vores måde at spille på. Vi har scoret et hav af mål, og det gør jo mange ting nemmere, når man scorer mål. Så vi har bare en rigtig, rigtig stærk trup. Vi har en rigtig stærk vinderkultur, som vi har bygget op gennem de sidste 3 år ved at, tror jeg, være det hold, der har vundet flest fodboldkampe i dansk fodbold. Så vi har bare et rigtig, rigtig godt flow, som gør, at vi har rigtig meget selvtillid som hold. Og det helt oplagte spørgsmål er jo selvfølgelig, hvad vil det betyde for FC Helsingør, at den her mission lykkes, og I rykker op i Superligaen? Ja, for selve byen vil det være helt fantastisk at komme tilbage til Superligaen. For ejerne er det også fantastisk med alle de penge, de har proppet i de seneste par år. For spillerne, som ikke har ret meget Superliga-erfaring, nogle af dem, der er ikke ret mange, der har spillet Superligaen, der er det jo en kæmpe drøm at rykke op også. Og for trænerteamet er det også fantastisk. Det er det, vi har arbejdet på i 3 år at komme i Superligaen, så det vil blive en stor dag.